Jeg synes, at det er rigtig fedt, fordi at man har haft en lang pause, hvor man ikke har kunnet se nogen. Som tilskuer skal man jo leve sig ind i, hvordan stemningen er på banen. Så det kan man jo godt gøre, selvom der ikke er så mange. Jeg synes, det er dejligt at være tilbage, og der er gang i det. Jeg synes, der er meget, meget fint afmærket her, og det er en stor fordel, at vi sidder med et tomt sæde imellem. Jeg synes, det fedeste har været, at man kunne se nogle rigtig gode spillere, som man normalt ikke plejer at kunne. Men nu kan man så komme ind og se nogle gode spillere og få nogle tips til, hvordan man skal spille bedre.